Er bokserligaen lige nu. Nogle hold har én kamp tilbage, nogle hold har to kampe tilbage. Dem med 24 skal altså i aktion to gange mere, inden grundspillet er overstået. Og HC Midtjylland blev i går, uden at være i kamp, klar til slutspillet. De kan ikke hentes. Anderledes ser det altså ud med GOG. De skal ud og have point, og to i aften, ja, det vil altså sikre dem med slutspilspladsen. Omvendt taber GOG, ja, så går der altså gang i et større regnestykke, for der er altså mulighed helt ned til Mors Thy håndbold på pladsen som nummer 11 for at komme med i top 8, som jo altså er adgangsgivende til slutspillet. Så der er rigtig meget på spil på Sydfyn i aften. Ja, det er der ingen tvivl om, at der er. Her ser vi altså GOG-spillerne, der er klar til at komme ind til den her kamp på deres hjemmebane på Sydfyn. Også en kamp for publikum selvfølgelig, fristes til at sige, her på Sydfyn forventer en sejr og forventer en plads i slutspillet. For et øjeblik siden, der talte jeg med to af de spillere, som skal i kamp. Lige om lidt, jeg talte med Minik Dahlhøj fra GOG og Heinehold. At komme i slutspillet, og det vil vi rigtig, rigtig gerne. Og som jeg har forstået det, jeg har ikke helt 100% kigget på tabellen, så jeg, som jeg har forstået det, så er HC Midtjylland sikre på at komme i slutspillet. Så for os er det nok en del vigtigere end deres er, fordi vi har en svær kamp næste kamp, sidste kamp mod BSV, så vi skal helst have point i dag. Der er mange ting, som vi har fokus på i forhold til den her kamp her. Deres angrebsspil, deres kontrafase, vores eget forsvarsspil, men i allerhøjeste grad vores eget angrebsspil. Vi har haft nogle store perioder, hvor det slet ikke hænger sammen, og det skal vi prøve at arbejde sådan rigtig koncentreret med i dag, og forhåbentlig kommer det til at flyde bedre. Ja, det var sådan cirka det hele, Heinholm, han nævnte her, at de skulle have fokus på den GOG. Hvor skal HC Midtjylland have ekstra stort fokus i aften, når ikke at Heinholm er jo godt inde på det. Den ekstra fokus, det er så ubetinget deres angrebsspil, at de får gjort det ordentligt, at de ikke forhiver sig, at de kommer til at spille relativt lange angreb, som forhindrer Box kontrafas i at komme i aktivitet. Man mærker jo forventningerne og kravene her i halen, hvor kampen går i gang lidt. Hvad bliver det for et GOG-hold, vi får se? Jamen, det bliver et meget, meget sultent GOG-hold, og jeg tror, at de falder fuldstændig over de her HC Midtjylland-spillere og kommer rigtig, rigtig godt fra start. Og en, der også er sultent for at komme i gang, det er Leif så fuld hammer på og fuld kamp på kedlerne på musikanlægget og strobelyset her i GOG Arena. Altså den næst sidste spillerunde for de to hold her, GOG og HC Midtjylland. Midtjyderne som oprykker allerede klar til slutspillet. Stor respekt for den præstation. Men midtjyderne skal også ud og præstere nu, hvis ikke de skal komme halvsløjt ind i slutspillet. De har altså spillet rigtig, rigtig skidt i de seneste kampe. Og har altså en mulighed for, hvis de taber i aften og taber den sidste kamp mod KF Kolding København. Og vi har tabt 6 ud af de sidste 7 kampe på vejen i slutspil. Det er jeg ret sikker på, at de ikke vil acceptere. Så de slår formentlig ikke på nogen måde op i banen i aften her i GOG. Lad os prøve at tage et par kig på startopstillingerne. Og først, ja, så har vi fokus på GOG. Og de starter, som de har gjort i rigtig mange kampe i træk på mål. Ja, der er det Søren Haagen, venstrefløj Tobias Møller. Venstre bak, der er det Minik Dahlhøj. Han spiller for sig angreb med Frederik Clausen. Bagspiller, det er Rasmus Jensen. Over på playmaker-positionen, ja, der er det Chris Jørgensen. Og Kreutzmann, Arko Kreutzmann, spiller på højre bak, og Max Strandgaard er at finde ude på højre fløj. Der er 2 forsvarsangrebsudskiftninger i den her GOG. Start 7'er. Frederik Clausen kommer ind i stedet for Minik Dahlhøj, og så Lars Hall ind i stedet for Chris Jørgensen. Rasmus Jensen her har vi valgt at sætte lidt fokus på. Han har spillet rigtig godt på det seneste, den 29-årige stregspiller, som spiller sidste sæson for GOG. 54 mål for sæsonen, og så er han op på 20 udvisninger. Så Rasmus Jensen, det er også en mand, der forstår at tage fra i forsvarsdelen. Ingen tvivl om det. HC Midtjylland begynder sådan her med Tim Winkler på mål, med Kasper Kvist på venstrefløj, med Heino Holm Knudsen. Trods en lille mulig fiber i maveregionen, så begynder han på venstre bak. Vigner Svarvarsson ind på stregen. Kasper Witt som playmaker. Kasper Gudis som højre bak. Og så er det Bastian Strede ude på højre fløj. Og også her, ja, der er der planer om et par forsvarsangrebsudskiftninger. Det er således, at Christian Gissing skal ind i stedet for Heino Holm. Og Jakob Østergaard ind i stedet for højre bakken. Gudnitz. Sådan er planen fra
Patrick Westerholm, træneren hos HC Midtjylland. Som i denne sæson har kunne se en stærk spillende Vigna Svarvatsson leverer godt sinde på banen, 34 år. En stærk stregspiller, også meget aktiv på forsvarsdelen, hvor han overgår Rasmus Jensen. Måske jo givet på udvisningsfronten 22 styk, har han taget sig. Men en scoringsprocent på 72 for sæsonen, 79 mål i alt, det er absolut godkendt af meget rutineret Vigna Svarvatsson. Og lad os så komme ned og få en sidste reaktion fra de to herrer, der skal træne og fordele spilletiden hos de to mandskaber. Hvordan skal I slå GOG i dag? Ja, det er jo klart, at vi skal løbe hjem. GOG har jo en fantastisk kontramaskine, vi skal sætte en stopklods i. Så vi har snakket rigtig meget om vores returløb, og så fordæmmet også for det gode, hurtige spil. Og Jakob Larsen, Bent Nygaard, han forventer, at I kommer som lyn og torden i dag. Gør I det? Ja, det skal vi gøre. Altså, et point i dag kan bringe sig slutspillet, så vi kommer med alt, hvad vi har, det er klart. God kamp. Tak for det. God kamp. Tak. GOG mod HC Midtjylland. En kamp, som bliver dømt af de to her, Per Olsen og Claus Gram, og de kan godt få noget at se til. Der plejer altid at være godt gang i den her i Gudme, hvor der stort set er fuldt hus, sådan lige underkanten af de 2.000 tilskuere, og de er altid garant for en fantastisk stemning. Det er et håndboldpublikum, der er at finde her i aften. Ingen tvivl om det. Spørgsmålet er så, Bent Nygaard, hvordan reagerer GOG lige ved indgangen til mulig sikret tage slutspillet? Jamen, det er, jeg er ikke i tvivl om, at altså, det kilder lidt med maven. Der er lidt nervøsitet. Man har lige for en fyldt Gudmehold banket Kolding. Så forventningerne her er altså, at det her HC Midtjyllands mandskab, der ovenikøbet er lidt svækket, at de bør ikke være det helt store problem. GOG vandt altså i lørdags med 26-25 over KIF Kolding København. Og det var blandt andet i kraft af en stærk spillende Minik Dahlhøg, der var godt skydende efter pausen. Hvor han nærmest ene mand bumpede sejren hjem til GOG. HC Midtjylland var ude for en trist oplevelse i lørdags. De tabte til Aarhus på et mål af Rune Ohm 7 sekunder før tid. Og her første scoring i kampen fra Chris Jørgensen. Sæsonmål nummer 57 fra GOG Playmakeren. HC Midtjylland mangler jo stadig deres store strateg og den dygtige spiller Martin Hansen, som er ude med en ankelskade. Rasmus Porup er også ude for resten af sæsonen. Og så modmand Jens Fredsgaard, som stadig bøvler med eftervær fra en hjernerystelse. Skud forbi mål af Kasper Gudnis. Og vi ser lige Frederik Clausen og Lars Hall løb med på kontradelen hos GOG, inden de bliver erstattet til det mere etablerede angrebsspil af Chris Jørgensen og Minik Dahlhøg. Angriber meget højt på Minik Dahlhøg. Det er altså en mand, der ikke skal nærme sig 3 meteren for ofte, så vil der være en sort bluse omkring ham. Og den opgave har Jakob Østergaard fået, så den indledningsvis der skal jeg tage lidt højde på, men ikke Dahlhøg. Og Christian Gjessing kom med på angrebsdelen. Og udlignet til 1-1. Kreutzmann, Rasmus Jensen. Godt spil af GOG. Nej, nu Holm får en advarsel for at lægge lidt på meget hårde hånd på den del der. Rasmus Jensen, som også har spillet rigtig, rigtig, rigtig godt i den her for godt så gode periode. Han havde 5 mål på 6 forsøg mod
på Epidon i København i lørdags. Kasper Witz, han er tilbage igen. Han har, har problemer med en fibersprængning i baglåret. Der er straffekast. Det var lige ind midt gennem det centrale forsvar. Det så ikke godt ud. Og så får vi duellen mellem Søren Hohn og Kasper Kvist. Den vinder Kvist. Skyder hårdt. Mod 40 år i Søren Hohn. Kreutzmann. Chris Jørgensen. Og frikast til hjemmeholdet. Altså den fire blok, som HC Midtjylland mønstrer. Med Jakob Østergaard, med Vigne Svarbertsson, med Heino Holm og Christian Gjessing. Altså får den først festet, så kan det blive en hård kamp for GOG. Det er nogle hårde drenge. Erfarne drenge. Pause i en kamp, der begyndte lidt tidligere i dag mellem Skjern Håndbold og Skanderborg. Den er lidt interessant for HC Midtjylland, fordi de kan komme op og tage del i en fangelejr med Skjern lidt længere op i tabellen. Skjern store favoritter i kampen i aften mod Skjern, der er mod Skanderborg hold, som jo skal ud i nedrykningsspillet. Det ligger helt fast. Og 15-13 altså. Og pausestilling i Skjern favør. For uroligende for GOG så let. HC Midtjylland har haft ved at score mål. Og bare lige for at slå en lille krølle på kampen mellem Skjern og Skanderborg. Så tipper jeg på Skjern sejr. Skanderborg har ikke vundet over Skjern, siden Bjarne Riis vandt Tour de France. det er 95 eller? 96. 96. Ej, det bliver nok ikke i dag. Dejlig skud fra Heino Holm. Ja, de hamrer det uberegnelige HC Midtjylland i den her fase lige nu. Har haft nogle kampe, hvor de har været stort foran og endt med at tabe, og så har de haft kampe, hvor de har været håbløse efter, og så alligevel er kommet tilbage, eksempelvis mod Mors Thy, hvor de var bagud med 7 mål ved pausen og endte med at vinde med en. Redning fra Tim Winkler. Ja, okay, så fik man lige tid til at fejre her, så kom Minik Dahlhøge også ud. Så skal jeg tage med gulvet, og her får vi fra Cleanup Service. Jeg tror, Minik Dahlhøge var den eneste, der kunne se en svedplet på banen. Han fandt den, der skulle tørres op. Fik fremtunge i det her spilstop, så han kunne komme ud. Gunnitz. Kasper Witz. Heino Holm. Igen. Godt skud fra Heino Holm. Og hvis han skulle være hæmmet af en lille strækning i maveregionen, så skjuler han den godt her indledningsvis. 6-3 til HC Midtjylland.
der har spillet godt og ideerigt og kompetent og hurtigt frem for alt. Fuldstændig overspillet GOG-forsvaret. GOG-hold, som slutter grundspillet på udebane mod Bjerringbro Silkeborg. Og det er på onsdag. Og GOG-hold, som spiller nervøst. Og straffe til Jakob Østergaard. Og så har vi den situation af GOG's kontrafase, som er dræbende. Den er altså lige ført over på modstandernes banehalvdel nu. Og i øjeblikket, der er det HC Midtjylland, der straffer GOG hver eneste gang i returløbet. Frank Mikkelsen kommer ind og ser, om han kan gøre noget ved straffekastet. Som igen bliver taget af Kasper Kvist. Frank Mikkelsen med 25% i redninger på straffet. Den procent, den falder lidt her. Og Kasper Kvist, han er stærk i den her disciplin. Han er den femte bedste i ligaen i år på straffe. Og timeout valgt af GOG. Hey drenge, det kan simpelthen ikke passe, at vi får lukket Heino Holm ind på 6,5-7 meter til alle de skud der. Må vi ramme ham lidt hurtigere og lidt hårdere. Det kan ikke passe, at gutten skal komme op og stige ned på den her måde. Det er simpelthen ikke godt nok. Vi bliver nødt til at tætne lidt i forsvaret noget mere og få nogle redninger. Nu får vi Franke på målet, og så får vi løbet de kontra og få sat det op med noget, noget kigbevægelse op. Ikke også? Angrebsmæssigt, der kører vi. Bare så venstre. Yes. Vi kommer med alt det, vi har forsøgt. Vi skal bare dække. Yes. Det er alle gutter. Kom nu, det er alle. Vi skal lægge op. Kom så. Hvad sker der? Og så Mimik Høje laver fysisk på ham hele tiden, det er rigtig godt. Er det sådan, at vi ender hjem? Gud, at du tager Mimik, Bastian, så skal du være opmærksom på, at det stiller stregen over i dig og løber fløje i overgang, så du skal holde det kompakt og holde det rundt, så du kommer rundt omkring på det. Og så løb kontra, drenge, løb kontra nu. Løb i anbølgen. Hold bredden i anbølgen. Og lad være med at kaste bolden, hvis den ikke er helt sikker. Vi skal få en ny hoved. Vi har masser af kæft. Kom nu, hop i vej, drenge. Hey, vi kører fransk modsat. Fransk modsat, og flyverne over ved Heino. Ja, en stabil og en god indsats de første 9 minutter af HC Midtjylland. Rasmus Jensen, Minik Dahlhø, Kreuzmann. Holm. Skub på Kreuzmann, der han hænger i luften. Holm ser ikke ud til at være klar over, han har gjort det. Fire på fire. Jeg kan godt forstå, at Jakob Lars lige her med i timeouten. Og det er det der skub ind på siden af Kreuzmann, der koster Holm udvisningen. 9. gang i sæsonen, han er udvist. Ikke, og det er et hold i ubalance. Et stresset mandskab, der i overtal tager sådan en chance her. Hvor der ikke sådan rigtig er rytme i det. Forsøger at tage initiativet i overtal. Og med mandsopdækning på Kasper Witt. Jeg synes, det lød lidt på Jakob Larsen i timeouten, som om han vil sætte Frank Mikkelsen på mål, men jeg ser der Søren Hågen derinde nu. Du har fuldstændig ret. Kæmpe redning af Tim Winkler. Og kontramulighed til HC Midtjylland i deres undertal. Gjessing. Kreuzmann. Hvis man havde sådan en lille tanke på at bruge HC Midtjylland og finde motivation. Drop det tankespind. Vi vil vinde. Og så kom Frank Mikkelsen på mål uden for billedet.
scoring af Kreuzfeldt. Det ville han på det personlige plan gøre godt, de her to isere. Det er jo sådan, at HC Midtjylland har brugt tanker på at, finde ud af, hvor kunne det egentlig være bedst at placere sig i, i grundspillet. De vil meget, meget nødig ende nede på 8. pladsen. De siger det lige ud. Vi vil ikke i pulje med KIF Kolding København. Og det er ærligt tale fra en tidligere Kolding-spiller, Patrick Westerholm, der spillede der i 9 sæsoner. De har det heller ikke så godt med nummer 4-5 i øjeblikket. Nej, men vi skal alligevel have med, at i teorien, altså der har de jo mulighed for at, komme op og, få et point med. Ja. Hvis resultaterne går deres vej. Det vil så kræve, at Bjerringbro Silkeborg ikke kommer meget til fadet de, sidste to kampe. Der er godt tempo i deres spil, og de udfordrer GOG-forsvaret. Det er tydeligvis hjulpet, at de har fået Kasper Witt til at ligge og, styre spillet. Han har sådan godt tempo og god temposkift. Bevæger sig meget, der sådan holder forsvaret vågent. Så kom Frank Mikkelsen. Frederik Clausen stresser lidt på kontradelen. Tim Winkler kigger op. Tredje tekniske fejl på GOG. Svarvarsson hænger lidt i returløbet. Og Kreuzmann skyder igen. Så er det Kasper Jørgensen, der møder ind til direktørtid her 13 minutter ind i første halvleg. Altså stadig aktiv direktøren i GOG, Kasper Jørgensen her. Men i gang med sidste sæson. Kommer også ændringer nu hos, hos Midtjylland. Ny højre bak hos dem, og det er Simon Madsen derinde. Kontramulighed GOG, Brandgaard. Og det er det her, de for alt i verden vil undgå hos Midtjylland. Ak, skal der være en godt skydende Heino Holm, og de er trukket den her, de andre bolde har siddet ned over fødderen, den her sag helt i top. Niklas Svarvarsson, jeg tror ikke, at man kunne se, at han lige fik ramt. Frederik Clausen, da han kom på tværs. Lars Hall, de reducerede 7-9. Vi nærmer os det første kvarter. Kasper Witt, Heino Holm. Madsen går ind og tager ind på kassen. Bringer igennem. Ja, der kommer en udvisning, fordi... Ja, det er bare et gult kort. Ja, vi når også med et gult kort. Det var for angrebet op på midten på Mark Brandgaard. Det var Kasper Kvist, der kom i vejen.
forsøgte med en lille kombination at få Minik Dahl Høge på skudhold, men det lykkedes ikke. En kamp her mellem to hold, hvis formkurver sådan har krydset i hver sin retning. I den seneste måneds tid. Hos Midtjylland har været hårdt ramt af skader. Her kontra scoring. Sat ind af Bastian Strede. Og Frank satte en modsat ende med Mikael Høge. Det var vel to mål på 5 sekunder. Ja. Første gang Minik Dahl Høge giver prøver på repertoireet. Det er Bastian Strede med nummer 17. Og så var det GOG's nummer 33, Minik Dahl Høge og Svende Køkkenen i Odense. Simon Madsen. Østergaard. Lasse Kronborg er kommet med i Goks centrale forsvar. Han er her. Og problemet for Goks forsvar, det har været, at de ikke har haft styr på Heino Holm. Markering for passivt spil. Kasper Jørgensen brænder. En sjov lille detalje omkring HC Midtjylland og en del af deres forberedelse, det er, at de vil jo komme i de her situationer, hvor angrebsspillet ikke fungerer, hvor den passive arm kommer op fra dommerne, og der er det simpelthen planen, at jamen, så må vi tage afslutningerne ud fra fløjene. Det skal ikke være bagspillerne, der går ind, der kommer hold i en tanden en gang til. Men simpelthen for at mindske risikoen for at blive løbet ned på kontradelen. Det er, altså Jakob Larsen har brugt en timeout på det. Det er chokerende at se, at man står så defensivt på en mand, der nu har scoret 6 for 6. Prøv at se her. Helt inden. Kasper Jørgensen ikke i nærheden af ham. Og tværtimod tilbage. Og en ting er, at Heino Holm har lavet 6 for 6. Det andet er, at han har faktisk været assist på det videre spil. En 3-4 gange også. Og så lige pludselig, så står der altså 12-8. Jørgensen. Igen Jakob Østergaard højt op på Minik Dahl Høge. Ja, det er egentlig meget skægt at jagtage. Det er jo det er jo samme problematik. Heino Holm har udviklet sig til Minik Dahl Høge omvendt. Men HC Midtjylland, de angriber ham jo højt og giver ham ikke råderum. Se her igen. Det er så stærkt arbejde. Arthur Kreutzmann. Jeg er spændt på, hvad Jakob Larsen forløbesender. Jeg ser en lille Kreutzmann, der går igennem. Sætter Kasper Jørgensen på højre bak stadigvæk over for Heino Holm. Jeg har mange snak med dommerne i dag. Vi vil ikke reducere en vildtøjet målskor Arthur Kreutzmann på Svanekøkkenet i Odense. Frikast til Heino Holm. Ja, der kom han lidt til skud igen. Godt nok presset af Lasse Kronborg, men alligevel. Ja, Kronborg er altså tilbage på 3. position hos GOG. Fik ikke spilletid i lørdagens kamp mod Kolding København. Ja, jeg kan godt forstå, at han bliver ved, for han har pladsen. Scoring fra venstrefløj fra Tobias Møller. Og et eksempel på, hvor dygtig Lasse Kronborg er i kontrafasen. God til at komme op og lægge trykket og assistere sine medspillere.
Og tid til timeout fra HC Midtjylland. Vi har spillet 20 minutter. De har en føring på 2. Bare lidt mere ro på forsvarsmæssigt. Skal vi først bort, vi ikke bliver for ivrige, så det bliver et helt mand-mand forsvar nu her. Vi skal prøve at finde baller. Ja. Det er væk lidt mere kompakt hele vejen rundt. Det er fint, hvis jeg ikke går frem, men så skal vi andre stage. Ja. Men Ringe, vi skal være opmærksom på, på hurtigt midt, og der sover I bare en lille smule. Så kommer der et skidt udenspil, så kommer der et indspil til stregen, så er det nogen, der laver et gennemløb. Angrebsmæssigt skal vi... Angrebsmæssigt. Spil lang rundgang til begge sider nu, for ellers så frigøres det tidligere, så får vi ikke det spil, vi vil have. Lang rundgang, og så spiller vi derfra. Kom så op i gear! Lang rundgang venstre! Lang rundgang venstre! Hey, prøv at stille stadigvæk, kom nu! 1, 2, 3! Det eneste, det handler om nu, det er at dække op på Heino. Det er ham, der kommer det hele. Du har styr på Simon. Det handler om det område. Kom op og mød ham hele tiden. Han kommer ikke noget ekstraordinært. Vi skal have taklet på. Jens, vi får lige vi. Ja, Jens får lige vi. Lars, kom ind på den her plads, og så skal du mose ham, ikke også? Kom så her, gange. Kom så her. Kom nu der, fortsætte, gutter. Hvad skal det her? Test. Ja, et GOG-hold de første 20 minutter. Ikke i hvert fald til at kende fra det GOG-hold, vi så i de sidste 20 minutter af kampen mod KF Kolding København i lørdags. Nej. Kan du finde forklaringen? De har slet ikke den samme intensitet. Her er de en favoritrolle. De er nok et hold, der stadigvæk har det godt med at være sådan lidt underdog. Eller også, at der står Kolding på skemaet. Det er en stor opdækning i feltet af Kronborg. Ja, med Gram stående lige ved siden af uden og synes, det var noget særligt. Og der har du et af problemerne. Og der kommer så også en udvisning til... Ja, den er fuldstændig aller den, vi så på Kreuzmann for nogle minutter siden. Det er Lars Hald, der trykker videre på Simon Madsen, efter han er sprunget. Men der kan du se igen, det er Heino Holm, der skaber det, ikke? De bliver sat af Heino Holm, selvom de godt kender hans bevægelser til højre hele tiden. Og det kryds, det åbnede fuldstændig godt forsvaret. Ser lidt ledende ud, Simon Madsen, som bøvler med store rygproblemer. Altså, det er sådan noget med to træninger, besøg til kiropraktor. Kamp, besøg til kiropraktor. Ja, så var det heller ikke sjovt, det her. Og Patrick Westerholm, han bad om, at det ikke blev sådan et mand-mand-forsvar. Man måske lå for højt på Minik Dalhøg. Så den balance, man så er ved at finde frem til nu. Lidt pussy bold fra Christian Gissing op ad banen. Så har de fundet sig et yndlingsoffer i hallen. Ja. Det er Heino Holm. Hør her. Værkelig nok. Det er skuddet godt. Ja, han bliver så taget ud i det her undertalsspil. Mark Strand går ind på højre fløj med overtrækstrøje. Ej, en kæmpe fejl af Chris Jørgensen. Topmål. Øj! Der skal tales. Jamen, han er jo ved, det er rødt kort. Der skal tales længe. Han, altså det er jo et mål, og han kaster sig lige ind i ham. Det bliver til en 2 minutter. Og straffekast. Det synes jeg er billigt sluppet, det må jeg sige. Minik kaster sig ind og slår ham jo direkte på kroppen. Ud i det farlige spil også. Det er simpelthen en forkert kendelse. Jeg ved godt, de ikke har slåbilleder, som vi har.
men og der er ingen tvivl om, at de havde den op at vinde, om det var til et rødt kort. Ja. Og for mig at se fuldstændig klart rødt kort. Minik kommer ind fra siden. Det er farligt. Og scoring. Og ikke at forglemme, så er der slag med. Altså ikke fordi, at der er ondskab i Minik Dahlhø, men han kom bare aggressivt og ind fra siden. Farligt spil. Og det er jo sådan en, jeg ved godt, der er puls 180, men hvorfor tage den takling? Jamen, det er også, sådan er det med de der højgang puls. Der fik han altså Reino Holm. Ja, de er godt bygget, det er Kreutzmann også, men og det var under ingen af den der med vilje, han kom bare, faldt bare hen over ham. Au! Hvad er det til den ryg der? 14-10 til HC Midtjylland. 7 minutter tilbage af første halvleg. Og det her, det er jo et resultat, altså, der skaber en stor åbning i duellen om slutspilspladserne. I alle spekulationerne. Ja, de bliver ikke mindre, hvis HC Midtjylland vinder her i Gudme i aften. Og det er et gokhold, det Jakob Larsen til også meget bekymret ud. Jeg kan godt forstå, det er et gokhold fuldstændig uden den tænding, fuldstændig uden den spilstrategi, som var til at få øje på mod Kolding. Og frem for alt, så har de slet ikke fået styr på Heino Holm. Og der hører det jo med, at altså, så svært er Heino Holm, altså han spiller der været med i mange, mange år. Man ved stort set 100% hvad han gør, og hvad han ikke gør. Der gjorde han et eller andet igen. Han gør fuldstændig, hvad der passer. Han har jo angrebet det forsvar nu, lad os nu bare sige 30 gange. Og de 99,9%, der går han til højre for sig selv. Så kan det ikke være den helt store overraskelse. 35 år for flyvende, Heino Holm Knudsen, i denne håndboldkamp. Plus 5 til udholdet. Og GOG fuldtallige. Der er sammenstød mellem Christian Gjessing og er det Rasmus Jensen. Og det er jo fuldstændig kutume, at Rasmus Jensen har i hvert fald 2-4 angrebsfejl imod sig i hver eneste kamp. En hård nitte. Kæmper maksimalt for at få skabt sig noget rum. Nogle gange altså for meget fight. Her er han. Og det er det skub derinde på Vignias Varvarsson. Stopper altså i GOG, set i den aktuelle stilling mellem Skjernhåndbold og Skanderborg. Og det er altså midtvejs anden halvleg 2017. Og rysserne går på, at Rasmus Jensen skal til BSV. Og jeg understreger rygterne. Lasse Kronborg. Pause. Det gør ikke vejen nemmere for GOG, hvis de bliver ved med at tage alle de her udvisninger. Ja, der er for mange skridt. Angrebsfejl. Faktisk også oveni. De er simpelthen fanget ude i banen, Kasper Witt. 20 sekunder tilbage af første halvleg. GOG er bagud med 5 scoringer. Spidser altså til her mod afslutningen af grundspillet i herrenes bokserliga. Husk allerede på lørdag på TV2 endnu en kamp med betydning for slutspillet
Aarhus håndbold mod Bjerringbro Silkeborg. Det er lørdag eftermiddag 16.50. Og så lader mig da også lige minde om, at på onsdag, sidste spillerunde, hvor samtlige kampe starter kl. 19.30, der er vi med live alle steder og mandsopdækker de sidste 2x30 for holdene. Det er på TV2 Sport. Arbejdsen ikke med på. Og kontramulighed med Nick Dalhø. Kan han noget over for Tim Winkler? Ja. Kasper Witz, Heino Holm, Gudnitz og plads. Jeg mindst ikke at have set et godt forsvar. Det er ikke så dårligt på så simple ting, som H.C. Midtjylland de skal op med. Spiller det klinisk og godt, og med Aguatese. Ja, jeg ved godt, det er overtalt, men alligevel. Det er nogle meget, meget store rum. Og ny femmålsføring til udholdet. Altså oprykker i årets liga, H.C. Midtjylland. Kom efter en overbevisende præstation i første division ind. Positionerede sig godt. Tabte faktisk deres første kamp til Skanderborg. Og så tænkte man, okay, er der ikke mere i dem? Og så skal jeg lige lov for, at der var noget, der tog ved dem der, i perioden derefter. Deres efterårssæson var aldeles fremragende. Men som om, at den lange pause, der var omkring herrenes VM-slutrunde i Katar, gjorde et eller andet. Skaderne kom derefter. Og så blev de altså presset på ressourcer. Så har der også været lidt uro omkring det økonomiske fundament i klubben. Alt det sådan summen af det gør altså, at de nu i en længere periode har tabt fire af de seneste fem kampe. Straffe GOG. Redning Tim Winkler. Og scoring for returen. Og målscorer for hjemmeholdet. Max Steinborg. Det var faktisk bare det andet straffekast i sæsonen, han brændte. Går også ned på sin fløj og ryster på hovedet. Han er ikke, tilfreds. Fejlskrigning af Vigna Svarvarsson. Frederik Clausen. Så er der en angrebsfejl i modsatte ende. De ved det lidt for hurtigt. Ja. Periode af GOG. Og 40 sekunder tilbage af første halvleg. En del af de sekunder kan H.C. Midtjylland så stille og roligt til at bygge op. Rune Andersen lige ind med lidt spilletid på venstre bak. Lidt specielt at give Heino Holm pause til sidste minut. Det tror jeg egentlig ikke, han har så meget imod Kasper Witz lige at blive trukket lidt ned. For så gik der lidt til flere sekunder med det. Ja, Rune Andersen, som ikke har fået så meget spilletid på det midtjyske hold i denne sæson. Fik en starter mod Mors Thy, det gik ikke så godt. Madsen. Så kom han også i gulvet. Så er der 5 sekunder tilbage. Tiden stoppet. Det her kan næsten ikke times mere perfekt af H.C. Midtjylland. Nej. Og 5 fine sekunder at fordele boldene på. Det kan give muligheder. Jeg tænker jo på Heino Holm lige sådan op på første sal, men sådan tænker Patrick Westerholm, ikke? Der var parade. Og første halvleg er slut. Der er en hel del at tale om i de to omklædningsrum, og mon ikke, der bliver ophøjst
i det, der er længst væk her fra halvgulvet i GOG Arena, nemlig inde hos Jakob Larsen. For GOG har altså ikke ramt den i første halvleg. Det er et hold, der kæmper for at komme ind og sikre sig slutspilspladsen. Men sådan har de altså ikke spillet i første omgang. Lad os få en reaktion på begivenhederne. Kasper Jørgensen, hvis jeg siger Heino Holm, hvorfor får han lov til at gøre nærmest, hvad han vil i dag? Jamen, jeg synes, vi får alt for stor afstand i mellem vores forsvarsspillere, og så får vi ikke taklet ordentligt ned på det. Vi får simpelthen lavet for få frikastene, de hele tiden får lov at slippe bolden rundt om os, og så er han for fysisk stærk til, at vi kommer til at kunne holde ham i sidste ende. Og hvis jeg tænker tilbage på kampen, der blev spillet her i lørdags mod Kolding København, så er det et helt andet GOG-mandskab, jeg ser i dag. I virker på noget færre procent. Ja, det er som om, at vigtigheden af dagens kamp, den spiller os et lille pus, og der mangler lige 15-20% for vores indsats. Og det skal vi lige ud og snakke om i omklædningsrummet her, og så er jeg sikker på, at vi får et helt andet GOG-hold at se i anden halvleg. Afsted med dig, det håber vi i hvert fald, at vi gør, fordi at vi er nemlig tilbage med anden halvleg her fra Gudme om et lille øjeblik. Vi skal lige have nogle nyheder fra vores sportscenter i Odense, og så er vi klar med de sidste 30 minutter her fra Søren. Ja, lige to sekunder. Ja, jeg er klar. Så er det blevet tid til en kort omgang sportsnyheder i pausen af kampen mellem GOG og HC Midtjylland. Velkommen til. Vi begynder med cykling, hvor danskerne var i fokus på dagens etape af Paris-Nice. Chris Anker Sørensen kom med fra start sammen med belgiske Thomas de Genk. De holdte til 13 km før mål. Herefter angreb Team Sky's Geraint Thomas på den afsluttende stigning, og her kørte Jakob Fuglsang med. Okay. Så er det blevet tid til en kort omgang sportsnyheder i pausen af kampen mellem GOG og HC Midtjylland. Velkommen til. Vi begynder med cykling, hvor danskerne var i fokus på dagens etape af Paris-Nice. Chris Anker Sørensen kom fra start afsted med belgiske Thomas de Genk. De holdt til 13 km før mål. Herefter angreb Team Sky's Geraint Thomas på den afsluttende stigning, og her kørte Jakob Fuglsang med. Danskeren kunne dog ikke følge med helt til mål, hvor Team Sky's Richie Porte kom først. Fuglsang blev nummer 4. Og netop Jakob Fuglsang langer nu ud efter den internationale cykelunion UCI, der arbejder på at få frataget danskerens hold Astana licensen til Worldtouren. På at fratage danskerens hold. Til Worldtouren. Yes. Sådan lyder Fuglsangs kritik af UCI's trussel om at degradere det kasakhstanske hold, og dermed fratage dem retten til at køre Tour de France og andre store cykelløb. Astanas licens er kommet i fare efter hele 5 dopingsager ramte holdet i efteråret. Og der er meget mere om det her i vores program Mellem Linjerne på TV2 Sport i aften. Det er kl. 22.25, hvor også Jørgen Leth giver sit besøg med hele vejen fra Haiti. Netop nu forhandler DBU og Spillerforeningen med Daniel Agger i spidsen om en løsning på lønkonflikten.
Så er det blevet tid til en kort omgang sportsnyheder i pausen af kampen mellem GOG og HC Midtjylland. Velkommen til. Vi begynder med cykling, hvor danskerne var i fokus på dagens etape af Paris-Nice. Chris Anker Sørensen kom afsted sammen med belgiske Thomas de Genk. De holdte til 13 km før mål. Herefter angreb Team Sky Stoven Thomas på den afsluttende stigning, og her kørte Jakob Fuglsang med. Danskeren kunne dog ikke følge med til mål, hvor Team Sky's Richie Porte var først. Fuglsang blev 4. Det var en lang etape, vi kom afsted hurtigt. Og så gjorde det jo, at man fik lov til at arbejde rigtig meget, og vi fik aldrig helt så meget snor, som jeg håbede på. Og netop Jakob Fuglsang langer nu ud efter det internationale cykelunion UCI, der arbejder på at fratage danskerens hold Astana licensen til Worldturen. Jeg tror egentlig, at det er mere et mediestunt fra UCI's side end noget andet, og jeg tvivler stærkt på, at der egentlig kommer noget reelt ud af det. Sådan lyder Fuglsangs kritik af UCI's trussel om at degradere det kasakhstanske hold, og dermed fratage det retten til at køre Tour de France og andre store cykelløb. Astanas licens er kommet i fare efter, at hele 5 dopingsager ramte holdet i efteråret. Jamen, jeg tror ikke på, at UCI, når det kommer til stykket, de har en sag, som vil holde i retten. Så hvis det kommer så langt, så tror jeg egentlig, at vi som hold står ret stærkt, og jeg tror, de har en dårlig sag. Og der er meget mere om det her i vores program mellem linjerne på TV2 Sport i aften. Det er kl. 22.25, hvor også Jørgen Leth giver sit besøg med hele vejen fra Haiti. Netop nu forhandler DBU og Spillerforeningen med Daniel Akker i spidsen om en løsning på lønkonflikten. Har du en kommentar til forhandlingerne? Nej. Men vi skal forhandle i dag. Det er dejligt vejr. Sådan her sagde DBU-direktør Claus Breton Meyer tidligt i morges. Siden da har der været tavshed fra begge lejre. For første gang siden forhandlingerne gik i gang i sommer, der er det nu med en spiller, Daniel Akker, ved bordet. Akker er anfører for landsholdet og medlem af holdets spillerråd. Som vi også har meldt ud, så håber jeg, at vi kan snakke om tingene og komme frem til en løsning. For det er jo derfor, vi gør det. Kevin Magnussen har ikke de store forventninger til den bil, han i weekenden skal køre Formel 1 i. Den 22-årige dansker er ankommet til Australien, hvor han søndag skal køre årets første Grand Prix. Magnussen regner dog ikke med at gentage sidste års triumf, for han endte som nummer 2 ved samme løb. Den nye McLaren Honda-bil har nemlig store problemer, og det giver små forventninger. We're struggling, obviously, with reliability, making the car run for a long time, but also, you know, I think this is a new start for McLaren, and a new kind of, well, I'd say just a new start in many ways, and I think it's going to take time. I går meddelte Anders Egger, at han tager en pause fra landsholdet, og det åbner muligheder for dem, der i de seneste år har stået bag ham i køen. Det har i nogle år været Kasper U. Mortensen fra Sønderjyske, som har været andenvalg på venstrefløjen. Han mener dog ikke, at han skal ud og vise noget ekstra, så længe Anders Egger ikke er til rådighed for landstræner Gudmundur Gudmundsson. Det er klart, at Anders har jo været førstevalg, men jeg synes nu, at jeg har fået en rigtig meget tillid i alle de mesterskaber, jeg har været med. Også sidste gang i Katar, men også på hjemmebane i Danmark. Så jeg synes egentlig, jeg har vist, hvem Kasper U er. Det føler jeg ikke, at jeg skal ud og vise nogen måde. Vi slutter med at sende en meget kærlig hilsen til en meget uheldig kvinde, der i nat var til NBA-basket i USA. I kampen mellem Charlotte Hornets og Sacramento Kings havnede en aflevering nemlig uden for banen. Faktisk lige hovedet på en kvinde tilskuer, der var optaget af at følge med på venindens smartphone. Og nu skal vi tilbage til nogen, som forhåbentlig har lidt bedre styr på bolden. Nu gælder det nemlig anden halvleg af kampen mellem GOG og HC Odense. Thomas Christensen og Ben Nygaard sidder klar. Rigtig god fornøjelse.
skal ind bag med fire. Vi skal score nogle mål. Det har vi egentlig gjort okay, men vi kunne have scoret flere mål. Vi har ikke dækket godt op de første 20 minutter til sidst. De sidste 10, der begynder at blive lidt bedre. Trods alt. Og det er det, vi skal tage med os nu til anden halvleg. Ja, der har helt sikkert været meget snak om i GOG's omklædningsrum her i pausen. Fynboerne er nemlig bagud med 4 mål til HC Midtjylland. Bent Nygaard, er det ikke lidt overraskende, at GOG er bagud med 4 mål her ved pausen? Meget overraskende. Det har været et sådan nærmest apatisk GOG-forsvar. 16 scoringer er ikke normalt her i Gudme på 30 minutter. Der har ikke været styr på forsvaret. Der har ikke været den kampgejst. Taktisk har man heller ikke været sådan særlig godt kørende. Nej, en af dem, der har givet GOG-forsvaret rigtig mange problemer, det er HC Midtjyllands Heino Holm. Han har altså er kommet igen rigtig, rigtig mange gange med sin skud udefra. Ben Nygaard, hvad er det, Heino Holm har formået at gøre ved det her GOG-forsvar? Eller omvendt, hvad har GOG-forsvaret ikke formået at gøre ved Heino Holm? Ja, det er sådan set lige meget, hvilken vinkel vi tager det fra. Heino Holm, han har bare gjort det, han har udnyttet den frihed, han har fået. Den farligste skyt på banen har fået maksimal frihed, og det er så begyndt at blive lidt aggressiv på ham. Jamen, så har de alligevel ikke kunne holde ham mand, og så har han ligesom været med til at lægge op på krydsene, og så har han brugt lidt igennem, og jamen, han har været fuldstændig altafgørende, og jeg kan slet ikke forestille mig andet, at Jakob Larsen har haft fat i sin dreng ind i omklædningsrummet og sagt, bror, sådan kan det simpelthen ikke fortsætte. Så det må blive et mere aggressivt godt forsvar i anden halvleg, ellers så taber de. Men er det fordi, han har været meget kreativ og haft mange forskellige løsninger, Heino Holm? Nej, det er snart tværtimod. Heino Holm, han har angrebet det her forsvar 99,9% af gangene til den samme side. Og de kender ham i forvejen, de har set det på video. Ej, altså det her, det er jo mentalt. Gok er simpelthen ikke klar til at gå ind og tage den her fight. De har ikke styr på det taktiske koncept. Og så kommer man bagud 16-12, så har HC Midtjylland rost til dem. Spillet en glimrende kontrafase. Faktisk slået Gok i den disciplin, de egentlig er bedst til. Jamen, så har du 12-16, så det er op ad bak. Ja, det er altså Heino Holm, der har fyldt rigtig meget her i Gudmehallerne i dag. Den anden dag, der var det Minik Dahl Høgh, der fyldte rigtig meget for GOG. I dag, der har han også haft sådan en lidt uheldig episode her i første halvleg, hvor at, han går lidt hårdt til værks, kan man sige. Og det er altså en situation, Bent Nygaard, hvor jeg tænker, vil du have givet 2 minutter her? Nej. Det, han fik? Og jo mere man ser billederne, jo mere kan man se det. Det er et helt klart rødt kort. Det er inden fra siden. Det er et fuldstændig klassisk eksempel, som jeg også tror, at når dommerne har set efterfølgende, vil sige, puha, det var en skam, vi ikke fik givet det røde kort, fordi det her, det er til fare for et HC Midtjylland-spilleren. Og så har vi fået besøg af en HC Midtjylland-spiller, nemlig Aksim Winkler. Hvad er det, der er lykkedes for jer her i første halvleg? Jamen, jeg synes helt sikkert, det er, at vi har fået alders kontra væk. Det er det, de plejer at være skarpe på. Så må man sige, at vi har spillet meget disciplineret angrebsspil indtil videre, som nemlig også har gjort, at de ikke har fået de kontra. Så det er i hvert fald en stor ting af det, der har gjort det. Og hvad skal I gøre for at holde den her gode stil i anden halvleg? Det er jo stadig også angrebsspil. Vi skal spille meget disciplineret og spille lange angreb. Og så må vi se, om vi ikke kan holde dem for at score de kontramål i anden halvleg. Ja, men det er din opgave. Du skal ind og være klar derinde, og vi skal direkte op til dig, Thomas Christensen. Men Nygaard skal også sende op til dig, for vi er nemlig klar med anden halvleg her fra Gudme. Det er lige hvad vi er. Spillerne er også småt ved at være klar til at begynde og tage hul på de sidste 30 minutter. Det der er ved at bemærke omkring HC Midtjylland, hvis vi lige spoler tiden tilbage og kigger lidt på deres antal af scoringer i deres seneste kampe. Vi tager de seneste 4, 25, 19, 24 og 20. Og det er altså efter 60 minutters håndbold, vi taler om. Lige nu har de altså 16 scoringer på tavlen efter bare 30 minutter spil. Så et Midtjylland-hold i en skarpere udgave end det, vi har set senere. Og selvfølgelig også et Midtjylland-hold, som efterhånden begynder at få flere og flere af de skadede spillere til rådighed. Og det har jo pyntet gevaldigt at se en Kasper Witz tage del i spillet på playmaker-positionen. Han har gjort det godt. Og så er der jo lige den lille arbejderbar ved HC Midtjylland. De spiller sjældent to sammenlignelige halvleje. Lad os se, hvad det bliver til i aften. Den her går ind. Og strafkast til GOG. Det er det andet i kampen til hjemmeholdet. Strandgaard brændte den første score, så på returen. Og han går altså frem og tager duellen igen, og den brænder han også.
på Tim Winkler. Det var vel lige nøjagtigt den start, Gok ikke havde håbet på. En sådan en trillebold, der gled ind under Frank Mikkelsen, og så et bare en straffekast. Og så er der straffe modsat. En meget sammenlignende situation. Brølestærke Vignia Svarvarsson i duel med Lasse Kronborg. Og så kommer Kasper Kvist frem for at tage straffe. Og så vidt han scoret tre gange i første halvleg fra 7 meter pletten, og her også en på tavlen af 18-12. Kasper Kvist bringer over sin linje på 18-12. Men ikke Dahl Høgsnuppet af Tim Winkler. Jørgen Rasmussen er kommet ind på venstrefløj hos HC Midtjylland. Frikast. Tim Winkler står stort i to omgange. Jeg vil ikke beskylde ham for en tv-rem. Det så ud som om, han havde godt styr på nummer to der. Den fik lige en ekstra rulle. Men måske også et godt billede på GOG i dag. To angreb her til ligesom at spille sig ind og komme i gang på hurtige afslutninger. Sådan uden den helt store struktur. Skjern holder sig til i kampen om at komme ind i top 4, og altså få point med over i slutspillet, har besejret Skanderborg med 2 mål for et øjeblik siden. Og nu op på 30 point, et mindre end Bjerringbro Silkeborg, der dog har en kamp i hånden. Det er den mod Aarhus på lørdag. Supermatchen på TV2, 16.50. Det ser ud til Jakob Larsens taktiske løsning. Det er noget 4-2-spil. To stregspillere. Så skal Chris Jørgensen og Minik Dahl Høgh skabe tempoet og overraskelserne. Men 5 mål mod løse minutter her fra start af anden halvleg for GOG. Og det er jo HC Midtjylland vundet perioden her med 2-0. Og så kom Chris Jørgensen. Tager sig god tid hos Midtjylland. Kasper Witt har en rolle i bagkæden. Og de kommer simpelthen for sent. Ja. Har forsøgt ud et par gange med et 5-1-forsvar. Det er godt nok meget, meget få ting, der skal til, før GOG-forsvaret er i vanskeligheder. Det er overraskende. Der kommer Søren Hågen ind. Han trænger sådan en opmundring med noget redning, Søren Hågen. Den kom der, skudt lige i mausen. Kan man
kan man kalde det en redning? Ja, det kan man godt. Ja, kroppen er det jo så. Det tæller det hele. Home bliver på mål. Christian Jørgensen, men ikke Dahl Høgh. Så er det for de individuelle færdigheder. GOG forsøger at komme tilbage. Christian Jørgensen med to i træk. Ham her kan de altså ikke holde. Vigner Svarvarsson. Stor gang. Og igen. Heino Holm. Som assist. Der sidder helt sikkert nogle spillere rundt i det danske land lige nu og følger meget, meget med i den her kamp, og jeg er ret sikker på, at trup og ledelse og hvad der ellers kan skrave sammen i det sønderjyske har stor fokus på den her, fordi en sejr her til HC Midtjylland åbner altså også mulighederne igen, så de bliver fine for sønderjyske. De er jo i den situation, at de er bedst indbyrdes med både GOG og Aarhus. Ja. Sønderjyske, som slutter på onsdag med en hjemmekamp mod Team Tvis Holstebro. Gok skal ud mod Bjerringbro Silkeborg. Her kom Høgh. Sådan lidt desperationsagtigt. Tim Winkler stod og sov lidt. Laver sig. Og fra minus 6 til minus 4 for GOG's vedkommende, og med en forsvarsstrategi, der er mere offensiv orienteret. Og de går lige i fælden hos HC Midtjylland, går ned og afslutter hurtigt. Og i det godt spillet. Scoring Rasmus Jensen. Assisten hop fra Kronborg. GOG er tilbage. Og skal lige have med i hele det her slutspils spekulationer i alle tankerne omkring det, at Ribe Esbjerg og Mors Thy jo heller ikke er ude af spillet endnu. Og der specielt ikke, hvis HC Midtjylland vinder her. Holm. Ja, der er brudt rytme, og Patrick Westerholm orienterer sig lige omkring en stor fejl af Heino Holm. Sit time-out kort. Så er de med og kan kigge op på måltavlen og se, at det kun er minus 2 nu. En reducering her fra Mark Strandgaard. Og timeout fra HC Midtjylland, der førte med 18-12 efter 32 minutter. Skifter lidt, vi dækker op i stedet for Heino. Heino en lille pause på forsvarspladsen. Jeg skal bruge dig i hele kampen. Hey, dækker 5-1 nu. Undergang, blind fløj, hvilken står modsat. Vi kan sagtens arbejde med fløjeovergang. Hvad hedder det? Blind fløj direkte lige på med fløjeovergang fra Jønne, og så Heino trækker på, og du står over på den korte. Playmaker-overgang. Ja. Men vi bliver så store, vi skal komme i løb i bolden. Vi skal få tempo i spillet. Vi spiller for tæt på, vi er nødt til at komme op i vand og løbe med lige på nu. Vis det med vind, så ser jeg i øjnene for helvede. Vis det, vi starter forfra. Kom her, kom her. 1, 2, 3, 3. Så er en hjælp i øjnene. De kommer med et eller andet. Ja, det er svensk, de vil køre svensk.
Ja, det er det svenske uret. Vi dækker det godt, men lad os lige prøve at gå ned bare én gang. 6-0, så ødelægger vi det, og så næste gang går op igen. Det går. Rundt op, ikke i høje overgang. Og Heino, ikke? Det er pisse svært for dig. Minutter og bare ikke. Kommer til at søge ned, det er ja, Trumpi og Mark, I skal fandme være opmærksom på dit fløje overgang. I skal fandme snakke. Ja, ja, men jeg kan ikke lade være kære med næste gang. Du starter på højre bakke. Der var godt nok mange om bud. Det er lige før træneren, han skal bede om taletid. Og de går altså lige en gang ned og spiller 6-0, selvom de har haft pænt succes med at trække tempoet ud og få spilstop i HC Midtjylland-maskinen. Der kommer Heino Holm så ind i en fordelagtig skudposition og udnyttede den. Passerer sig nogen kontakt. Nej, hvor er det stærkt. Stor redning til Winkler. Lasse Krongård som styrmand på den kontrafase her, det så godt ud. Det ligner faktisk også, at Strandgaard var overtrådt. Angrebsfejl. Og ny kontra. Godt læst af Tim Winkler, men hvad så Tim Winkler? Hej! Under kanten af overlæggeren Max Strandgaard. Tilfældighedernes spil. Det er meget godt ramt, Strandgaard. Godt tilbage i 5-1-formation. Frederik Clausen, der har duel med Vigna Svarlason. Patrick Westerholm var sur, og jeg kan sådan godt forstå ham, fordi hvis man får lov til at rive stregspilleren væk, så er sådan en del af den taktik, han spiller efter, så er den lidt væk. Frikast til Heino Holm. Tidspunkt. Man kan næsten se på, at Minik Dahl Høgh, han vil gerne ind og sætte et aftryk nu. Det er en fiber spændt i kroppen på ham, når han er i boldbesiddelse. Og fortsætter med 4-2-spil. Lars Hall starter som bak, og så går han ind i en overgang. Kommer her. Parade på Chris Jørgensens afslutning. Altså, der mangler noget spil efter de her overgange, ikke? Indtil videre har det været Chris Jørgensen, der bare har skudt hver gang. Den målrige kamp er blevet meget, meget mere målfattig. Overgang fra Jørgen Rasmussen. Åh, Heino Holm, der var plads ude af banen. Kasper Witt var fuldstændig fri. Ja. Brandgaard, Tim Winkler, der er stort målmandsspil i begge ender lige nu. Det er rigtig godt målmandsspil, Tim Winkler. Strandgaard satser på det lange hjørne, og det bliver lukket. Og så hører det med, at det her 5-1-forsvar de sidste to gange er knækket fuldstændig sammen og skabt meget, meget store chancer til HC Midtjylland. Kasper Kildelund lignede en mand, der skulle på banen inden længe. Hun holder fat. Patrick Westerholm har sat Jørgen Rasmussen ind til venstre bak, som er sådan en mand-mandspiller og en tempospiller. Men Søren Hågen på de store navler.
tre store redninger på afgørende tidspunkt. Og altså pause til Heino Holm. Godt tilbage i 6-0. Men ikke Dahl Høgh. For ivrig. Det koster. En udvisning til Lars Hall. Ja, så det er ham, der kommer faren ind og går op og tager armen der. Det er ubehageligt farligt spil. Og det var en udvisning til Lars Hall. Der ligger en mulighed for GOG. Det skal lige være fuldtallige først, som jeg er spændt på at se, om Jakob Larsen kan finde på at tage i brug. Og det er at begynde at spille 7-6. Det havde HC Midtjylland kæmpe store problemer med mod Aarhus i lørdags. Og det var sådan, at Aarhus kom tilbage i kampen. Og altså endte med at vinde i et opgør, hvor HC Midtjylland egentlig havde sat sig i førersædet. Og Heino Holm har fuldstændig vist et færd af kampen. Lige så godt og skudsikker, stilsikker han var i første halvleg. Lige så meget mangel på både stil og disciplin. Ingen prunkende bolde mere, liv og landvejen. Og det er noget, der behager Niels Kildelund. Gammel gok. Legende. Og voldtavlen er gået i stå. Vestergaard har fat i Chris Jørgensen. Og jeg tror, at Chris Jørgensen får besked på ikke at falde for let. De to hold her spillede uafgjort 28-28. Da de mødtes før jul, 7. november. Og det var en af fem uafgjorte kampe for HC Midtjylland i sæsonen. Det er mandskab, der har delt point flest gange. Og så gav det Pote med skiftet over på højre fløjen. Det var Kasper Kildelund, der scorede. I undertal, sågar. GOG reducerer til 19-20. Denne gang der var målscoren Kasper Kildelund. Og bedstbæsteren, Jens Svendborg. Godt erobret ved Rasmus Jensen. Og udligning. Gok er tilbage. Kvarter igen. 20-20. Og det tegner billedet igen af et HC Midtjylland-hold. 18-12 førte de. Og har så nu lige tabt en periode med 8-2. Kamp, de har fuldstændig kontrol over. Og som nu ser meget, meget vanskelig ud. Ikke fordi, at 2020 giver stadigvæk lige så gode chancer for at komme videre, men deres helt store spiller, Heino Holm, har fuldstændig han er forsvundet ud af den her kamp. Og fra at være en stor plusspiller, han blev minusspiller. Og et point til GOG i aften vil være nok til at sikre holdet slutspillet. Som de jo også var så fint med i sidste år, hvor de var oprykkere. Og ikke var langt fra at spille sig hele vejen til semifinalen. Hold igen! På Heino Holm fra afslutning. Og han er altså braget op på 40% nu her efter pausen. Det er en meget, meget farlig ting med de her målmænd og give dem indgangen til store præstationer. Det gør man i øjeblikket. Banker bolden af sted i frie positioner. Det er noget, Hågen kan lide. En redningsprocent på 40 fra en mand på 40. I en kamp, hvor der er 40 mål lige nu. Yeah.
Kreutzmann inden. Og redning fra Tim Winkler, opsamling igen fra Rasmus Jensen. Chris Jørgensen. Og ny redning. Frikast. Ja, jeg kan godt forstå, at Tim Winkler han er sur, fordi de reagerer simpelthen for langsomt på de der returbold. GOG har kun ført én gang i den her kamp. Det var da de kom foran 1-0 efter 2 minutter spil. Og vi minder altså om, de var bagud med 18-12 efter 32 minutter spil. Ja, giv lidt mere energi også på tilskuerpladserne. Stor redning igen til Winkler. Det er godt lukket. Det er ikke rigtig fat i den, Rasmus Jensen. Jessing. Oha. Rasmus Jensen tæt på at ramme Jessing. Ukontrolleret. Patrick Westerholm vælger altså Jørgen Rasmussen igen. Der ligger nogle muligheder for Jørgen Rasmussen i noget hurtigt fodarbejde over for Arko Kreutzmann. Det var selvfølgelig mere, da GOG dækkede mere offensivt. Men det er altså Heino Holm er forsvundet, så det er fair nok at lige give Heino Holm en pause og se, hvad Jørgen Rasmussen kan. Så Madsen får slag, men får ikke noget. Og så er der føring til GOG. Målscorer Lasse Kronborg. Altså, man fristes til at sige, at det her, det er en HC Midtjylland Classic. Ja, fuldstændig. Og formøble store føringer, eller indhente store føringer. Ja. Det er godt trukket. Nej, Simon Madsen. Der fik han ind Søren Håns store periode. Chris Jørgensen er sur på Jakob Larsen. Hvorfor time out nu? Vi må høre. Jeg tror, de er sure over, at de ikke fik lov at angribe på det her ikke optimale forsvar. Så det er vigtigt, ikke? At vi, når vi får mulighed for det, vi skifter. Ja, når vi har mulighed for det, så skifter vi. Ja, angrebsmæssigt. Så løber du bare hjemme. Yes, og prøv at høre, spillet, det kører nu mellem. Når Jørgen er inde, så går vi 6-0. Når Jørgen ikke er inde, og det er Heino, går vi 5-1. Ikke? Nu spiller Lars angreb. Rasmus, får lidt hvil, så du har mulighed for, eller så du har kraft til det forsvar der. Angrebsmæssigt. Hvad kører vi her? Det vil jeg aftale. Yes. Ja, er I med på den? Yes. Kom nu, gutter, mand! Kom nu, du ved her! Hvad skal der? Drenge, en ting. Vi skal score på vores chancer. Ja. Det er så simpelt. Vi spiller pisse godt, kommer til gode chancer. Men så saver vi bare. Lige når vi hopper op, så saver vi bare. For det er rigtig god, så vi kan hoppe op, tage tiden, kigger på keeperen, under ham eller over. Det er godt, drenge. Forsvarsmæssigt holde os stadigvæk kompakt, arbejde på højde, vi ved godt, hvilket spil det kommer fra, kommer med overgangen 0-2-3, og så presser vi ind over midten. Angrebsmæssigt, hjørne på bakken stadigvæk et par minutter, kan sagtens arbejde med lidt store tøl, som vi arbejder stadigvæk. Turbolle til hjørne, drejen væk, og så kører vi nogle dueller hjørne, hvis det bakker tidligt op, så det handler ud til kvind, hvis det er. Hey, prøv lige at køre stort kryds til højre, hvor vi bare spiller en ret til hjørne første gang. Hurtigt! Hård takling på Minik Dahlhøg. Giver et straffekast. 11 minutter igen. 21-21. Og hvem vil tage den? Det er Vigrid Jørgensen. Ikke skudt så mange straffe i sæsonen. Det er blot det 6. Og han har scoret på 5 af dem. Det er klædt på ballon, og de har hovedet
Og hvad så HC Midtjylland? Et godt skud igen til Madsen. Han har et rigtig godt træk. Han var havnet på dækt skud. Simon Madsen, HC Midtjylland, 22-22. På en aften, hvor storskytten fra i lørdags, Minik Dahlhøen, slet ikke er kommet til ord. Den del har HC Midtjylland-forsvaret løst til perfektion. Tre mål fra Goktop-foren er det blevet til i kampen. Han har lavet 111 fra sæsonen inden. Lydstraffe. Kommer der udvisning på den her også? Ja. Det gør der. Til Jørgen Rasmussen. Men der ikke er så meget udvist. Tredje udvisning i den her sæson til ham. Skidt dømt, altså. Lars Hall var klart overtrådt, da han fik bolden helt fod på stregen. Det burde Olsen Garm have set. Winkler og Jørgensen igen. Den tager Tim Winkler. Det. Det er det tredje straffe i dag, der ikke går ind bag ham. Meget, meget, meget vigtig redning. Tim Winkler, som måske ligger under Søren Hormann, må være godt med det opad. Ja, han har faktisk sådan lige overhældet ham. 37% til Tim Winkler og 35% til Søren Hormann. Det skal også være med, at Tim Winkler har stået hele kampen. Det har Søren Hormann ikke. Og det samlede stod en halv time med Søren Hågen. Lidt taget ud efter små 10 minutter spil. Ja, så er spilstop nu. Nej, Søren Hågen. Altså, Gunnits, han har haft 3-4 afslutninger her. De har været sådan panikbårende alle sammen. Men det skal så siges, to af dem er kravlet ind. Det der skud i undertal. Ja, lappen på Tim Winkler. Rasmus Jensen får den i kassen. Og får scoret hurtigt GOG. Det betyder, at HC Midtjylland igen skal op og fuldført angreb i 5-6. Og så er det Rasmus Jensen, der sammen med Randerød er advokat og udligner for GOG 23-23. Undertal ikke noget problem. Altså, det er så forvirret og så dårligt dækket på Sydfynboerne. To stregspillere, 4-2. Overtal. Kildlund. Altså, jeg siger, Kildlund og Strandgaard, de kan det der med underkanten af overliggeren. Det er teknisk godt lavet, det her. Det er meget godt, at Kasper Kildlund har siddet ude i 40 minutter og kommet ind og få chancen, og så være så træfsikker. Hej, nu hold den tilbage, og det betyder et stokhold. Der er straffe. Og hvad med Lars Hall? Der er så balanceret på det. Spidse, han er, eller Knivse, han er meget, meget tæt på at trække sin tredje udvisning. Nå, Søren Hågen, Tim Winkler kunne det galt allermest på Chris Jørgensen. Og HC Midtjylland foran med en igen. Altså, vi kan jo ikke forlange mere spændingsmæssigt. Nej. Ikke bare i den her kamp, men også i hele det store puslespil, der lige nu er svært
få et overblik over omkring, hvilke hold, der kommer med i slutspillet. Udvisning til Vignir Svavarsson. Jamen, kommer ind fra siden. Den har jeg svært ved at se. Og puffer på Kreutzmann. Men okay. Vi har lige set Lars Hall gennem feltet og med et skub. Og ingen, ja, det er jo meget, meget, meget. Jeg er glad for, at jeg ikke går rundt med fløjten dernede, fordi det er lige nu og her situationer, der skal afgøres. Men de vurderede altså, at Kreutzmanns afslutningsmulighed var så fin, så at der ikke blev noget frikast strafkast ud af det, men man tog udvisningen efterfølgende. Og det giver jo altså HC Midtjylland boldbesiddelsen. Og trods undertal altså muligheden for at bringe sig foran med to. Heineholm. Kvist. Simon Madsen. Holm igen. Folk i gulvet. Gudnitz. Det er en af de lange. Og den kommer ind. Afslutningen fra Heineholm. Og så var han fuldstændig væk her i anden halvleg, Heineholm. Og nu hvor det strammer til, så er han der lige igen. 8. mål i kampen fra Heineholm. 5,5 minutter tilbage. Kreutzmann bliver liggende. Ja, kameraet tager lige vivet med bolden, ja, men han får et ordentligt bur af Heino Holm Kreutzmann, da han hænger i luften. Han rammer ham fuldstændig op på toppunktet, og han springer altså højt ham her, Kreutzmann. Der er sådan et babyface over ham, men det er altså en hård dreng. Prøv lige at se. Det rammer han ham. Ja. Marginalkendelser. 5 minutter tilbage. GOG kan nøjes med uafgjort, så de er klar til slutspillet. Frikast til Simon Madsen og HC Midtjylland. Den gik ikke. Vi har taget rundt på de sidste 5 minutter. GOG er i angreb. 25-6. De bliver fuldtaget om et øjeblik, HC Midtjylland. Meget, meget, meget mærkeligt godt spil. Udnyttet ikke i 11 sekunder. I overtal. Det er godt dækket. Jessing med kontra. Og ikke til HC Midtjylland. Det lignede et stort, stort frikast. Både på Jessing og Gudnitz. Og udligning. Og for det ikke skulle gøre ondt nok, så den fløj, som Gudnitz ikke kunne nå ned og dække. Målscorer Tobias Møller. Virkelig kendelser nu, og manglende kendelser. Der får Sinde IK på begge bænke. Og holder det her hjem, ja, så er det okay, altså i slutspillet. Et point af, hvad de skal bruge. Søren Hågen redder op. Stor redning. Og Lars Hall smider den ud over sidelinjen. På et næsten frit skud fra Simon Madsen. Ja,
er for vidt. Heino Holm. Nej, oh. Sætter den godt. Heino Holm, klassik. Og kommer godt hjem. Og det er Heino Holm bringer... Lige sat i en duel med Kildlund. Chris Jørgensen, Akut Højtsmann og Minik Dahlhø. Lille frikast til Chris Jørgensen. Jeg vil tage lige længere. To minutter og 23 sekunder tilbage. En håndboldhal i Gudme, hvor de fleste holder vejret. Og der er håndboldhold rundt i Danmark, der gør det samme. For det er afgørende minutter, der udspilles lige nu. For Jakob Østergaard rasende. Gjessing er det samme. Fordi der bliver fløjtet for straffekast. Vi får Jakob Østergaard væk. Så bliver det Minik Dahlhø, der skal frem. Han blev den store helt i lørdags mod KIF Kolding København. Hvad bliver han nu? Han bliver målscorer. 27-27. Hvor vi går ind i minutter 28 af anden halvleg. Simon Madsen, Kasper Witz, Heino Holm. Heino Holm Holtz, Rasmus Jensen. Heino Holm igen. Frikast HC Midtjylland. 1-10. En sæson, der spidser til lige nu. Simon Madsen. Møder Kronborg. Nu spiller Frederik Clausen. Og kæmper for passivt spil. Der er ikke lang tid at arbejde med på det angreb her fra HC Midtjylland. Så lige nu GOG med rigtig fine muligheder for at komme i slutspillet. Selvom HC Midtjylland skulle få scoret her. Heino Holm. Scoring af Kasper Witz. Fremragende scoring i øvrigt. Trukket helt op i nettaget på sådan en halvkringle. 45 sekunder tilbage. Vi har et lille øje på Jakob Larsen. Han har mulighed for at tage en timeout. Og så lave et spilbrud her. Og GOG er i gang med det, der kan være det sidste angreb. Og Jakob Larsen, han kigger lige op. Og så får han smidt det grønne kort. Tid til tale fra hjemmeholdets træner. Det handler om et mål. Nu vil vi se, om man får taletid. Sikke en afslutning. Hvordan starter vi den op? Hvordan starter vi den op? Jeg starter på venstre bakke. Yes. Yes, helt normalt. Helt normalt, Mekstra. Ja, hvis ikke han har plads til skud, så træk bredt. Ja, ja, men hvis der er skud muligt, så tager du den kraftarme, ikke? Jeg holder Gjessing ned. Yes, og prøv at høre. Skorer vi. Ja, ja, og skorer vi. Ja, der er 30 sekunder igen, så spil den godt rundt. Fløj kryds højre, fløj kryds venstre, spil den, ikke? Ja, ja, og vi trækker en udvisning, hvis vi scorer. Så hen og står midten om, når dreng. Ja, så træk udvisning. Kom nu. Kom nu, mand. Kom, så træk det ud. Kom, hvad siger. HC Midtjylland har på mange måder en skæbne i hånden for flere hold lige nu. Der er ingen tvivl om, hvem Aarhus, Sønderjyske, Ribe, Esbjerg og Mors Thy holder med lige nu.
det er udholdet. Men her på Sydfyn er der godt 2.000 tilskuere, der har en drøm, og det er, at GOG får udlignet og sikrer sig pladsen. Kildelund, Minik Dahlhøg, Chris Jørgensen, Minik Dahlhøg. Hvem ender den ved? Frikast, 10 sekunder igen. Chris Jørgensen, Minik Dahlhøg, Akko Kreutzmann, Kildelund. Scorer med et sekund igen og sikrer GOG slutspillet. Endnu en Kildelund skriver historie på Sydfyn, og de er nærmest på vej ude i cafeteriet. Fuld pikkekamp. Stændig vild jubel, og der manglede 2 sekunder, da han kørte armen igennem den gode Kasper Kildelund, som kom ind som afløser for Mark Strandgaard, da der manglede 17-18 minutter. Og her står Niels og Søren Kildelund. Det er farmand, han viser aldrig så store følelser, men han, det bobler ind i ham, det kan jeg love jer. 3-3 for Kasper Kildelund, en helt afgørende figur, og prøv lige at kigge rundt. Det er en halv, der går amok. Dok i endnu et slutspil. Efter 28-28. Det var også den første kamp mellem de to holdende tidligere på sæsonen. Så en deler igen, det var den 6. uafgjorte kamp i sæsonen for HC Midtjylland. Der er klar til slutspillet, skal vi lige understrege. Men GOG nu er altså også med inden. Sikker deltager i top 8. Og så er presset smidt over på Aarhus håndbold, der spiller mod Bjerringbro Silkeborg. Og det er lørdag 16.50, supermatchen på TV2. Og der er vi i en situation, at hvis Aarhus vinder den, ja, så er de også med. Ja. Men puha! Så meget bliver afgjort i dag. Der er mange, der var ked af den her scoring. Og lad os lige nu og her komme ned og få den første reaktion på det her vanvittige drama. Christian, dit ansigtsudtryk siger jo næsten det hele. Kan du også sætte et ord på det her? Ja, det var en hård omgang, og det blev afgjort i allersidste sekund. Det er helt fantastisk, altså. Vi kunne ikke være mere glade, end vi er nu. Det er helt perfekt. Perfekt, når vi tænker på, at I faktisk står bagud med 6 mål i starten af anden halvleg. Hvad er det, der går op i en højere ende for jer nu her til sidst? Ja, vi begynder at gå mod mål, og begynder at slippe håndbremsen, og bare spiller derudad, uden at tænke så meget over, hvor vigtig en kamp det egentlig er. Det synes jeg lidt, vi var tyngere af i første halvleg. Og slutspillet smager det godt? Ja, det smager rigtig godt. Gør det. Og vi skal altså lige en tur på reklamer, men når de har været der, så har vi altså masser af reaktioner her fra Sydfyn til jer, hvor GOG altså netop har sikret sig en plads i slutspillet på Gensyn.
Ja. Ja. Hør mig nu. Ja. Ham der Kildelund, ikke også? Kasper Kildelund. Er han i familie med... Det er Søren Kildelunds søn. Tænk jeg nok. Ej, det er for helvede. For helvede. Så mange er der heller ikke, der hedder Kildelund. Hvor lang tid var det? Wow for en kamp, wow for en anden halvleg, vi fik her i Gudmehallerne i dag. En kamp, der endte 28-28, og altså betyder, at GOG har sikret sig en plads i det her slutspil. Og hold nu op, Bent Nygaard, samtlige mennesker her i hallen stod op til sidst, holdt vejret. Det var Sydfyns stolthed, der var på spil. Og så får vi altså en scoring til aller sidst. Kasper Emil Kildelund går ind og redder GOG, kan man sige, de krav, der var i dag. Team Vinter er jo meget, meget tæt på at tage den, ikke? Altså, men det forløser, det er jo en forløsning for hele området, for klubben og for holdet, og selvfølgelig for Kasper, som jo sad ud for de første 40 minutter, kom ind og fik tre chancer, scorede tre mål, så bliver man dagen til. Meget god joker at have siddet. Det må jeg sige. Og den her slutspilsplads, hvad betyder det for GOG at sikre sig den i dag? Det betyder alt, fordi at sæsonen og deres sidste sæson, deres gode sidste sæson, lagde jo op til, at der ikke var tvivl om, at de skulle være slutspilshold. Det er det lidt op til nu, og så bliver de, kan man sige, i slutspillet bliver de farlige nok, fordi hjemmebanen her, den er altså garanti for, at der kommer et par tusind mennesker, og det giver altså nogle ekstra flere. De fik aggressivitet ind i kampen i anden halvleg, og det hjalp dem. Jeg skulle til at spørge, det er også hjemmebanen her, der giver dem den ekstra energi her i anden halvleg? Ja, altså man kunne ligesom fornemme det. De fik jo en rigtig dårlig start på anden halvleg og kommer bagud 18-12. Men fra da af, der kunne man godt fornemme, Jakob Larsen fik også lavet et par taktiske forandringer, lidt mere aggressivitet, eller meget mere aggressivitet i forsvaret, sat lidt mere gang i kontraspillet. Og så var det også sådan, at HC Midtjylland for ja, 3., 4., 5., 6. gang i den her sæson, havde svært ved at spille to gode halvleje. Det havde de, for de var altså stort foran også i starten af anden halvleg. Vi skal lige en tur op til dig, Thomas Christensen. Vi skal op og kigge lidt nærmere på den her stilling, som GOG altså er rigtig godt tilfredse med det her resultat. Der er nok også andre hold, der helst havde set, at det var endt anderledes. Ja, men man kan sige, at nogle af smuthullerne ind til slutspillet blev lukket med det uafgjorte resultat, som GOG fik denne aften her i GOG Arena. Lad os lige prøve at tage et overblik over, hvordan situationen er i Bokserherreligaen lige nu. Vi mærker altså, at GOG nu er oppe på 27 point, og dermed så kan de altså ikke blive fraværsted en plads i slutspillet. Nu afhænger rigtig meget af Aarhus, den kamp, som de skal spille på lørdag mod Bjerringbro Silkeborg. Vinder Aarhus den kamp, ja, så er spændingen faktisk ved at være fuldstændig
ude af det her med at komme ind i top 8 forud for den sidste spillerunde. Til gengæld, hvis Bjerringbro Silkeborg de tager til Aarhus og vinder, ja, så er der altså stadig et større drama i vente. Vi skal lige have med, at selv nede ved Mors Thy, som altså er nummer 11 med 22 point, ja, de har altså en kamp mere i hånden. De spiller mod Lemvig i morgen, og forudsat at de vinder den, så kommer de altså op på 24 point, og så er de et eller andet sted også med i det her store spil. Det vi skal have med også i det her, det er, at hvis der er flere hold, der ender med samme pointantal, ja, så skal man altså ud og kigge første omgang på de indbyrdes kampe, og der er der jo altså nogen, der ikke kan tåle at blive parret med andre, så det er altså et stort, stort spil. Men nogle af brikkerne faldt altså på plads i aften, og den helt store brik i slutspillet lige nu, ja, det er altså Aarhus håndbold. Hvad kan de? Se det på TV2 lørdag 16:50. Er den helt store brik i det, der skete her på Sydfyn i dag, det er dig, Kasper Emil Kildelund. Det er dig, der går ind og bliver den store helt i aften. Det er dig, der går ind og scorer det allersidste mål og sikrer den her plads i slutspillet. Er det ikke fedt? Jo, det er noget af det vildeste, jeg har været med til, vil jeg sige. Jo, det var stor oplevelse. Og lad os da bare lige se det mål, du scorer, og så fortæl mig lige, hvordan har man det, når man gør det her? Jamen, har man selvfølgelig en fed følelse. Men jeg ser, han når og rører den lidt, og så er jeg bange for, at den ikke går ind, og så er jeg jo heldig alligevel. Så det er vildt. Og når man får sådan en bold, og man ved, nu afhænger det hele af mig, er det så fedt, eller er det sådan lidt angstprovokerende? Ej, det er jo fedt. Jeg når ikke rigtig at tænke før, at den er i mål, så er det jo fedt. Selvfølgelig fedt. Det var fedt om. Men han er meget tæt på at tage den til, ja, ikke? Ja, det er han. Han rører den med benet der, ja. Du har vel også set Mark Strandgaard blive taget i det lange hjørne par gange? Ja, det har jeg så. Ja. Ja, det. Tænkte du over det, eller skød du bare? Jeg tænkte lidt over med det. Jeg kigger på ham, og så ser jeg der. Så var jeg heldig, at den gik ind, selvom han røg lidt. Nu du står med to mikrofoner i hovedet, det gik rigtig faktisk ind. Men i går, han kommer ind efter 40 minutter, så siger det selv, scorer 3 mål. Mm. Hvad er det for en gut, der gør det? Jamen, det er jo, det er jo klasse. Fordi det der med at sidde ude og vente på at komme ind, og Kasper har gjort det en stor del af sæsonen endda. Ikke få så meget spilletid, som han fik sidste år. Og det er jo svært, fordi når du så kommer, du får chancen, værsgo, der er banen, kammerat, så er det med at få boldene i mål. Og det var det, som Kasper kunne i dag, og derfor så har han spillet sig lidt nærmere på mere spilletid til næste kamp. Føler du også selv, at du har det? Ja, det håber jeg da. Men Mark, han har spillet en god sæson, så man ved jo aldrig, men det håber jeg da. Når man sidder derude i 40 minutter, er det så også med sådan et, altså har man den her ekstra sult for at så komme ind og gøre det, du gør i dag? Ja, det har man, fordi som Bent siger, så har jeg ikke fået så meget spilletid, så man er jo klar, når man kommer ind og må tage chancen. Og du fik chancen, og du greb chancen, og nu hedder det altså slutspillet for GOG. Tak fordi du kom her, og tillykke med sejren og med pladsen. Nu skal vi en tur tilbage til Kvægtorvet, fordi vi skal nemlig over til dig, Morten Ankerdal. Du er klar med Imellem Linjerne i aften, og jeg ved, I har rigtig mange spændende ting på programmet. Først og fremmest så kommer vi til at fokusere på spiseforstyrrelser i eliteidræt, for det viser sig, at kvinder ikke bare i Norge, men også i Danmark, lider i stor grad af spiseforstyrrelser. Faktisk er det sådan, at hver femte kvindelige topidrætsudøver har en spiseforstyrrelse. Og i aften der har vi mødt en af de kvinder, som fik smadret sin karriere, fordi hun havde anoreksi og bulimi. Vi kommer også til at snakke med Jakob Fuglsang, som jo har en sag med Aston Nærkel hængende over hovedet. Han risikerer simpelthen, at holdet mister sin licens som pro-turhold. Så det og meget mere i aften mellem linjerne. Ja, det er altså når vi kommer lidt længere hen, så har vi fået besøg af dig, Heino Holm, her. Inden kampen, der sagde du til mig, at det vigtigste for jer var egentlig at få spillet til at glide igen, fordi det er det, der har haltet lidt hos jer. Synes du, I fik det? Første leg, ja, med bravur, og det hele det kører for os, og så falder vi jo fuldstændig sammen igen i anden halvleg. Er det ikke bare sådan et tryk på repeat? Det er et dårligt hak, vi kom ind i der, hver eneste gang, så falder vi sammen. I dag får vi så rejst os lidt igen og kommer trods alt herfra med et point. Men Bent, udefra set, hvad er det så, der sker for HC Midtjylland? Jamen, der sker jo flere ting. Altså, GOG ændrer noget taktik og går blandt andet højere på Heino, som har været først halvdags helt store spiller. Og så begynder Heino at spille sådan lidt mere uskarpt. Nogle af skuddene har Søren Håhn lidt mere at få fat i. Men den der aggressivitet, den var med til at tænde GOG-forsvaret. Man kunne se, at der kom flere spilstop, der kom ikke så meget rytme i spillet. Og på den måde satte også en lille smule gang i den kontrafase, som man har frygtet så meget. Så der var lidt taktik fra GOG, og så selvfølgelig også det, som vi talte om tidligere, at HC Midtjylland simpelthen faldt i niveau. Ja,
brænder alt for mange i den der fase af kampen. Hågen kommer ind og tager fra, og det er for dårligt, vi ikke arbejder mere med ham, når vi er helt frie indover. Altså, overtalssituation, og vi har mange egentlig 100% i den der fase der, hvor de får lov at løbe kontra. Det er det, der får dem med. Det er jo en periode, hvor de vinder en 5-6 mål. Jeg vil meget, meget gerne have spurgt dig meget, meget mere, men tiden den er gået, Heine, fordi vi skal nemlig lige nå at se, hvordan næste uges kampe kommer til at se ud. Og altså på lørdag, der har vi på TV2 Supermatchen Aarhus håndbold mod Bjerringbro Silkeborg. Og det er en meget, meget vigtig kamp, og Bjerringbro Silkeborg skal vinde den her kamp. Og onsdag, der sender vi Kontra Special. Det er allersidste runde i Herreligaen. Vi er til stede ved samtlige kampe og sender fra klokken den er 19 til klokken den er 23. Altså 4 timers live TV næste onsdag, når det hele bliver afgjort. Hvem kommer i slutspillet, og hvem gør ikke? Bent Nygaard, Thomas Christensen og jeg siger tak for endnu en spændende aften i Gudme. Og senere så kommer der mellem linjerne her på TV2 Sport. På gensyn. Jeg skulle lige til at gå i gang, så sagde du stille. Nå, jeg skulle lige til at gå i gang. Hvorfor sagde du så stille? Ja, du sagde, at jeg skulle sige farvel, og så læse teasertekst. Jeg har aldrig forstået, at man skulle sige farvel, og så teasertekst, men det har du sagt, jeg skulle. Nej. Gem den til næste gang. Og I brænder lavke med Karl Ulje. Nu er det nu. Nej, det er Dan. Du har tænkt sig to sønder, som du har hørt. Hun er her stadig. Jeg er pisse, jeg tænker over, at der skal blive stille, og så bokker man så i glaset. Prøv lige, der to minutter. Jeg vil bare gerne stille to spørgsmål mere, må jeg gøre det? Bare uden kamera. Et uden kamera, så. De kan da bare bevæge sig lidt hernede. Hvad har du i hjernen? Der var vi sindssygt i de her slutninger. Ja, præcis. Og for at spille gode anden leje, så sådan der er det blevet afgørt. Ja. Nu venter vi dem om, og det er ikke på. Nej. Kan du rykke på min ikke? Hvad med den
Man gider ikke sige til Minik, om han gider. Kom herned. Tak. Det er bare lige sige. Godt, Thomas. Han har lige gjort mig varm, var ikke det, han sagde? Hvad er han det? Jamen, det var jeg. Den var jo. Jeg har taget det ud. Jeg ved godt, du skal være hos mig. Jeg kan godt mærke, at der er lidt galt, kan du være? Ja, sådan... Hej nu, det her med, at I gør i dag også, I fyrer faktisk med 6 mål i starten af anden halvleg. I har gjort det før, spillet en god første halvleg, og så taber I det hele til sidst. Hvad er det, der sker for jer sådan mentalt, tror du? Ja, rigtig, rigtig godt spørgsmål. Hvis jeg vidste, så var det jo bare det at få det implementeret i spillet, men det gør jeg ikke. Og det er faktisk os alle sammen, der er lidt frustreret over det her. Vi har et problem med det. Før jul spillede vi rigtig god anden halvleg, og det er trods alt der, det blev afgjort. Det har blæst vores vej, især i december måned. Her efter jul, der har det været lige nøjagtigt modsat, og det har været katastrofalt. Jeg ved ikke, hvad der er galt, og vi vil gerne have hjælp udefra, hvis der er nogen, der kan komme og fortælle os lidt, hvordan man gør det. Kan du lige give os dit telefonnummer? Hvor stort fokus har I på det? Jamen, det er da klart. Det er noget, vi arbejder med og snakker om, at det her med at falde sammen, altså, hvordan kan vi minimere de her boldtab? Det er jo, fordi folk får lov at lukke kontra på os. Og så i dag, så ligesom mod Aarhus, altså, vi scorer ikke på vores oplagte, vores 100% chancer. Og hvis ikke vi putter dem mål, jamen, så giver vi jo dem alle muligheder for at løbe de kontra på os, og det bliver afgørende. Og hvor frustrerende, og hvor meget fylder den frustration for jer? Jamen, du kan også se i dag, det breder sig meget. Altså, vi finder ikke... Der går lang tid, inden vi finder rytmen igen. Og det er jo klart, at det er sådan en dårlig trumrum at komme ind i. Men nu har vi en kamp mere mod Kolding at arbejde med det, og så gælder det slutspil, og det skal rettes op inden der. Og bliver det? Ja da. vi vil nå langt i det her slutspil, og vi kan nå langt, så selvfølgelig gør det det. Tak skal du have, Heino. Tænk, hvis du havde sagt nej. Tak for i dag. Se, nu kommer der bare en anden en, der snakker. Lad mig ikke. Det var rigtig dejligt. Ja. Kom lidt tættere på. Lidt tættere. Det bliver bare sådan lidt for spændende, ikke? Ja. Er det god tv? Ja. Lidt for god musik, der er godt. Ja. Kør bare hele. Ja. Men lige til slut, tillykke med en plads i slutspillet. Hvad betyder det for jer, at det nu er på plads? Det er klart, det betyder rigtig meget for os. Nu kan vi kigge fremad, og så har vi måske lidt en fribillet den næste kamp mod PSV. Vi har en del små skavanker i holdet, som nu kan plejes til de kommende kampe i slutspillet. Og det er klart, det betyder jo alt for os, at vi har en fri kamp nu, næste kamp, som vi måske kan gå hen og vinde igen. Så nu ser det ud til, at vi kan klare alt. Og enorm presse i slutningen af anden halvleg, og Håen har fantastiske redninger, som gør, at vi nu begynder at tro på tingene. Og så er det lidt ligesom om, at der er en ny mand hver gang, der er klar til at redde det ene point. I dag var det så Hønse, Kasper Kildlund, som henter det ene point, og Søren Håen står fantastisk. Så hele holdet PT er løftet, og forsvaret begynder at kæmpe i slutningen, eller i midten af anden halvleg, som så gør, at det måske får lidt svært ved at komme igennem.
Men det er klart, vi har stor tiltro til tingene nu, og kommer med alt, hvad vi har til de kommende kampe i slutspillet. Og netop det her med slutspillet, jeg tænker tilbage til kampen i lørdags mod, hvor I vinder over Kolding, efter en utrolig tæt og intens anden halvleg. I gør det samme i dag. I vinder godt nok ikke, det bliver gjort, men det er det, der giver jer pladsen i slutspillet. I henter faktisk i bagud med 6 i starten af anden halvleg. Hvad giver det jer moral op til slutspillet, de her to, blandt de her to seneste kampe? Jamen, jeg synes, vi har været gode til i svære kampe at holde hovedet koldt, og så komme i slutfasen. I dag synes jeg, at HC Midtjylland kommer med noget lidt mere måske frit spil, fordi det har egentlig ikke noget at miste, hvor vi er ramt af nerver i første halvleg, og egentlig ramt af nerver i starten af anden halvleg. Og i og med, at vi kan komme tilbage bagud med 6 mål, 18-12 står der, hvor vi begynder at hente, HN begynder at tage nogle bolde ind i målet, og jamen, så sker der det, at vi begynder at tro på tingene, for vi ved, at vi altid kan komme tilbage, og det var det, vi snakkede om, da vi var bagud med 6 mål. Husk nu, at vi godt kan komme tilbage igen, og det er det, vi tror på, og det fortsætter vi med at tro på. Er det ikke også meget godt for selvtilliden? Selvfølgelig. Det betyder, at vi har lige nu har vi rigtig stor selvtillid i holdet. Og du siger småskavanker hos flere spillere. Hvor slemt er det? Det er ikke så slemt, at vi ikke kan være klar til slutspillet. Nu skal vi nok gå ind og komme med alt, hvad vi har i slutspillet. Det er bare nogle skavanker, som gør, at vi måske kan blege dem, og så komme helt kvidt med de små skavanker, vi har i truppen. Og så skal vi nok begynde at se fremad snart. Du siger det også lidt selv, at I måske får lidt en fribillet mod BSV. Skal jeg tolke det som om, at der måske vil blive sparet lidt på de vigtige kræfter? Nej, det sådan vil jeg ikke tolke det, fordi at det er også vigtigt at komme ind i slutspillet med tro på tingene. Så synes jeg også, det er vigtigt, at vi kommer med alt, hvad vi har mod BSV, for ligesom at kunne måle os, hvis vi nu møder dem i slutspillet. Så er det vigtigt, at vi ligesom lurer, hvordan kan vi spille bedst mod BSV. Så det er helt klart, at vi kommer med alt, hvad vi har, og vi skal helt klart gå efter de 2 point mere op i BSV. Og så lige til slut kunne jeg godt tænke mig at høre til den her situation, hvor du får 2 minutter. Hvor dommerne også lige talte lidt sammen om, at det måske var mere end 2 minutter. Hvad følte du selv lige der? Jeg føler lidt, at jeg endelig har kropskontakt i form af, at det måske kun skal give 2 minutter. Jeg synes ikke, der er rødt kort der, fordi at jeg synes også, at han mister balance ret nemt. At det jeg egentlig prøver at holde ham til mig, men han prøver at trække det røde kort, og det synes jeg også måske... Det ved jeg ikke. Det kan diskuteres. Så kan man diskutere, om jeg er heldig, eller jeg føler selv, at det er 2 minutter. Men du havde ikke været rasende, hvis det havde været rødt? Jeg havde måske ikke kunne forstå det på... Jeg skulle måske først have set det på tv. Men tror du, det så mere voldsomt ud, end du følte, det var? Det er helt klart, helt bestemt. Jeg føler, at det maks er 2 minutter. Tak skal du have, Mie. Hej. Hvorfor fanden snakker vi der? Det er der håndbold. Det er der ikke. Der er ikke nogen også, der er bukket. Det er jo det.